Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS, som altid må gerne efter et like, og hvis vi kan nå de der 200 likes, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Og så skal jeg svare på dagens spørgsmål, som den her gang er fra Jeff and the Pog. Jeff and the Kong, skulle jeg til at skrive. Jeff and the Dog, som siger, at jeg gerne vil se en video, hvor du tog hjem til dine fans og hørte om deres yndlingsspil og spillede med dem. Dine største fans, i hvert fald når der er noget om Pokémon. Fedt. Jamen, det kunne være ret grineren. Jeg tror, det bliver rigtig svært for mig at gøre, for jeg er super, super travlt, men det er faktisk en ret god idé. Men ja, nu må jeg se, om det kan lade sig gøre. Men jeg tror ikke, det kommer. Jeg har super travlt lige for tiden. Men det kunne være sjovt at prøve. Det kunne være helt vildt sjovt at prøve. Og det kunne være sjovt at besøge dig, Jeff and the Duck. Okay. Bygning B er igennem den her have. Jeg gætter på, at der er en masse medlemmer af, eller masse ansatte derovre, så jeg tænker på, at vi kan lade som om, vi prøver at introducere os selv, imens vi kigger efter reagensglasset. Ja, lad os give det et forsøg. Jeg kan vide, hvad for en slags person ham der Wallace er. Hvem ved, men fra at vurdere ud fra, hvad han har gjort lige for nylig, så er han sikkert lidt en ballademager. Lad os også ikke glemme, at vi skal lede efter reagensglasset. Super. Kan vi også råbe? Der er gruppe bær her. Er der noget herovre? Jeg synes, det virkede sådan lidt, som om der var. Skal vi snakke med Fennekin? Hey Fennekin. Fennekin er også nice. Det ser ud som om, du er godt humør, Fennekin. Åh, det er dejligt vejr, ja. Har du set nogle af de her reagensglas? Du vil ikke have det. Jeg havde aldrig sagt, at jeg ville give det til dig. Og du har aldrig set dem. Jamen, det er også fint. Spørg lige om et sted her. Jeg er overrasket over, at der er sådan en dejlig have her midt i et forskningslaboratorium. Fennekin. Okay, så Trevenant og Floette kigger også efter, eller holder også øje med planterne. Okay, så de holder øje med planterne her, alle sammen. Okay, kan vi overhovedet ryste nogle af de her træer? Det ser ikke sådan ud. Hvad med Trevenant? Han er nice. Trevenant. Godt at møde dig. Wow, du er en høj gut. Har du set nogle af de her reagensglas? Okay, Nina har noget som det her, siger du. Åh, det er et godt spor. Tak skal du have. Pas på ikke at blive helt op at køre. Du er nødt til lige at være sikker på det rigtige først. Åh, det er en god have, du har der. Åh, du kigger også efter træerne. Trevenant. Åh, de er dine lille små skatte, hva'? Det er godt, du ser tager godt af dem. Åh, og Phantom hjælper dig også. Og det er ikke noget under, at de ser så glade ud, alle træerne her. Og han vil ikke. Han er ikke så god. I see. That's right. Han er... Oh, han... Shit. Didn't expect that. Okay, han er sådan lidt svær for fat. Chuckle. Okay, det er godt at møde dig. Vi kigger lige rundt her, og vi starter lige med i dag med at være her. Hvad for en slags person er Nina? Chuckle. Hun propper alle mulige ting ind i din skal, og det gør dig lidt bekymret. Men du har det altid sjovt, når hun leger med dig. Gør hun det? Har hun det? Okay. Har du set en af de her reagensglas før? Chuckle. Den er lidt for lille for din skal, var. Nå, okay. Han kender ikke noget til noget som helst. Okay, det kan være, vi skal snakke med dem senere. Der gror også bær her. Har vi noget her? Hvad er det? Det er en tank. Måske er den vand til planterne. Phantom. Okay, det er godt at møde dig. Okay, har du set den her før? Hvad er det? Du har noget godt info. Du har nogle god information. Det bedste sted er at slappe af på bænken i haven. Nej, det er ikke det. Vi vil gerne høre om reagensglasset. Nå, okay, han ved ikke noget om det. Tænk en dejlig have. Åh, så du kigger efter haven. De ved ikke noget som helst. Okay, der er nogle ting herovre, så vi har nu styr på. Men jeg tænker heller ikke, at det ville være herude, vi ville finde den. Jeg tror, vi skal ind, og så skal vi ind i en af de rum, hvor det virkede som, de foreslede. Hey, men det er en klefki. Klef. Hvad så, klefki? Vi vil starte med at arbejde her i dag. Tusind tak for, at vi må komme forbi. Du skal ikke være så forsvarsfuld. Er alle nøgler, du har til steder herinde i forskningslaboratoriet? Klefki. Og selvfølgelig, siger du. Og hvad mere? Du har en hver slags nøgle til det her sted. Klefki. Du har endda en nøgle til, til chefens kontor. Det er ret utroligt. Klefki. Og Tim, det eneste sted, den her Pokémon ikke kan åbne, er til gården. Den tager nemlig en kode i stedet for en nøgle. Så Klefki er ret ked af det. Det faktum.
vil gerne ind i det store, hvad hedder det, sted, hvor man gemmer ting. Det er et eller andet sted i bygning B, ikke? Det er okay. Hvad, du har en nøgle til storeroom, kan jeg ikke huske det, til lageret. Du har en nøgle til lageret, hva? Og du kan ikke bare lade folk komme derind. Hey, vi er ikke mærkelige. Vi er kommet her for at hjælpe, Klefki. Du stoler ikke på os? Nå, hvad kan vi gøre for at skifte det? Du vil trole på os, hvis vi får fat for et chokolade til at lave noget juice til dig. Og ikke bare medicin. Bare almindelig juice, siger du. Er det nok? Chokolade er til at stole på, ikke også? Nej, Tim. Det er mine forhandlingsskills, der er til at stole på. Okay, vi skal nok se, om vi kan fatte noget juice. Bare bliv her og vent. Klefki. Okay, så vi skal simpelthen faktisk ud igen og snakke med Chokkel og se, om han kan lave noget juice til os. Fordi så vil Klefki stole på os, og så vil han låse os ind et sted. Hov, hvad delen? Har hun altid været her? Der er hun da ikke. Chokkel. Spørger lige. Hey, er det okay, hvis jeg spørger dig, om du vil lave noget juice til os? Chokkel. Åh, din skal er fyldt med bær til et eksperiment. Nå, så gætter jeg på, at vi er nødt til at komme tilbage, når eksperimentet er skjort. Chokkel. Okay, vi kommer tilbage senere. Tak. Er det Nina, hende her? Hmm? Takket være Tim, kan jeg nu lave eksperimenter, når min partner her, Chokkel, er herover. Den gemmer sig i den skal, når den hører spor. Men så længe du går tæt på den stille og roligt, så bliver den ikke bange. Du er ved at udvikle medicin, hva'? Kan du fortælle mig mere om det? Ja, selvfølgelig. Du ser, jeg bruger Chokkels kræfter til at lave en drikbar medicin til Pokémon. Når du prøver bær ind i Chokkels skal, så giver den en slags juice. Og når du tilføjer ting til det, så kan du gøre det mere end en slags juice, så kan det faktisk blive en slags medicin. Hvad gør medicinen så? Jeg udvikler nu en medicin, som gør Pokémon frisk igen. Jeg vil gerne gøre, at det smager lidt af frugt, og den får en sød orange farve. Og jeg vil gerne have, at Pokémon bare bliver friske bare ved at kigge på den. Så jeg er nødt til at kombinere to forskellige bær og noget vand til at gøre den færdig. Aha. Det lyder unægteligt som om, vi skal fatte i nogle bær egentlig til hende. Og for at hun kan lave den færdig eller sådan noget. Der er også vand og alt muligt herinde. Grineren. Nå, okay. Vi prøver lige at smutte ind og se, om der er et sted, vi kan gå på opdagelse ind herinde. For det kunne faktisk godt være. Den er låst. Men vi kan komme herind. Hvad har vi herinde? Carlos laboratorium. Wonder what this room is for. Don't know. Yep. In Rota. Oh, hello there. Is this your room? We just started working at this laboratory today. Nice meeting you. Rota. Carlos Hernando. Okay, yeah, I see now. Oh. Well, hello. Oh. Sorry we barged in. I'm Tim. Today's my first day here at work. Oh, that's right. I heard you'd be coming. I'm Carlos. And this here is my partner, Rotom. Rotom! Nice to meet you both. What kind of research are you doing, Carlos? Ah, I'm researching energy. Building a motor like this one. An efficient motor that can take a tiny amount of power and turn it into much more. For real? Is it possible? Yes. If we can figure out how to borrow some of Rotom's energy. I hope you can learn how to do that. Is this the prototype? Oh, that one? Actually, it really should work, in theory. Is there a problem with it? Well, Tim, I'll let you see for yourself. Rotom, go ahead and get into this motor. Now. Rotom! Huh? As you can see here, this Pokemon doesn't want to listen to anything I say. Okay. How do you manage to get any research done at all? Okay, det kan være, at vi skal overbevise Rotom om, at han skal hjælpe. Hvad siger han? Rotom. Spørger han Carlos. Hvorfor blev du Carlos' partner? Rotom. Så du er ikke hans partner. Han er din håndlanger. Nå, du er rimelig fræk, hva'? Føler du ikke, at du gerne vil arbejde sammen med ham om hans forskning? Rotom. Hvad? Hvilken forskning er det, du taler om? Hvad for en slags forskning? Du ved ikke engang, hvad forskning er. Det er klart for mig, at du ikke er interesseret i det overhovedet.
Og grineren. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Hey. Mit navn er Tim. Tim Ottmann. Og det er godt at møde dig, Tim. Og nej, det er mig, der er glad. Så Carlos, din forskningspartner er Rotom, ikke? Ja, den her Pokémon kan komme ind i maskiner og kontrollere dem. Og han, som du kan se, er han ikke særlig god til at hjælpe. Jeg prøver at forstå, hvorfor. Og ved at læse nogle forskellige bøger. Læste du i noget, da vi kom ind? Ja, jeg læste noget fra biblioteket. Elektricitet og Rotom. Ja, jeg er faktisk ham, ofte på samme bølgelængde som spøgelses-Pokémoner. Men Rotom er også en elektrisk type, og jeg tror, det er derfor, jeg ikke kan forstå den helt. Jeg bliver nødt til at prøve at forstå, hvordan den er, før jeg kan komme nogen vej ind. Jeg håber, du kan komme til at lære hinanden bedre at kende. Hvad har vi hernede? Jeg har fundet et batteri. Okay. Det skal vi nok bruge til noget. Altså, så må vi nok hellere kigge hele stedet her. Hvad har vi herom? Hvad er det? Hvad vil det reagensk være et sted som det her? Det er mærkeligt, Pikachu. Prøv lige at tjekke. It doesn't look like that's the same shape. Okay, så har vi tjekket det her sted. Hvad har vi her i? Okay, det er bare en toolbox. Det er bedst, vi kigger på det her. Det virker ikke som om, der er noget her at finde. Så vi har vel egentlig tjekket alt, der er herinde. Her, ham der, wow. Okay, Rotom. Så vi har batteri. Hvad delen kan vi bruge batteri til? Nå, det må vi prøve at finde ud af. Hvad har vi herinde? Det er sådan lidt, det er hyggeligt. Det er ligesom sådan et gammelt eventyrspil. Wallace's laboratorium. Okay. Det ser sådan lidt småuhyggeligt ud, synes jeg. I see you figured out the passcode. Yeah. I thought it'd be beyond you, but you've passed the test. I'll give you that much credit. So, welcome to my laboratory. Who's this weirdo? You must be Wallace. It's nice to meet you. Let me know if I can help you with anything. Great, I'll do that. However, since I'm researching Pokémon cells, I'd prefer it if your healthy-looking Pikachu helps me out with something. Do what? What? Do you think he would be willing to soak in a tank for about a month or so? No way. I think that's a little... I'm just joking. Not funny at all! Okay, hvad er han hvad er en ham her? What do you want? Det er ret utroligt, at du har løst mit problem, Tim Ottmann, var det? Ja. Det er godt at have dig her. Ottmann, det er navn. Jeg synes, jeg så det i en avis for nyligt. Og så du? Det er et ret normalt navn. Tim, kunne du ikke komme op med et bedre alias for dig selv, hva'? Hey, det navn var din idé. Var det det? Spørger mig lige om forskning. Wallace, hvad gør du med i forskningen af cellerne her? Solosis og Duosion. Duosion har muligheden for at overleve i et hvert miljø. Min forskning prøver at finde ud af, hvordan de gør det. Hvad for en slags Pokémon er Solosis og Duosion? De kommunikerer ved at bruge telepati. Og jeg ville elske at kunne bruge telepati selv, men jeg har aldrig været i stand til at gøre det, og det ser ikke ud som om, det virker med mennesker. Og telepatiske samtaler er et spor. Okay. Okay, vi er egentlig færdige med at snakke med ham der. Det var ikke meningen, jeg ville snakke med ham igen, faktisk. Hvad har vi her? Solosis. Og der står, at de kan overleve overalt. Hvad så? De kommunikerer gennem telepati, ikke? Måske vil det virke. Hey, Solosis, siger han så igennem hovedet. Solosis. Wow, det ser ud som om telepati virkede. Spørger om Duosin. Hvordan er Duosin? Solosis. Interessant. Den har to hjerner, som konstant skifter ting, de vil tale om. Måske tænker hver hjerne på forskellige ting. Nej. Nu er det blevet mærkeligt til at... Nu kommer jeg til at trykke på de samme ting. Vi spørger om Wallace. Hvordan er Wallace? Solo. Han er ret kold. Jeg vidste. Hvordan præcis er han kold over for dig? Solosis. Han ignorerer dig. Selv når du sender ham telepati. Og jeg tror ikke, han er kold. Han kan bare ikke få fat i beskederne. De tror, han er kold, men han går ikke telepatere. The Wash! Jeg siger, de her to.
En door. Så der er fire hjerner her. Hvad er det for, hvor kommer den stemme fra? Dorsin. Åh, det er dig. Det her, det må være telepati. Spørger lige om Wallace. Hey, hvad for en slags gut er Wallace? Han siger, ser ud som om, han er interesseret i din telepati, men du tror ikke, han vil arbejde sammen med mennesker. Jeg gætter på, det er bare sådan, han er. Hvordan er Zoolosis? Okay, de er ret ligefrem og søde. Nå, i forhold til det, du sin, så kunne jeg godt forestille mig, at det var tilfældet. De siger det samme, ikke? Oh, no. Hey, hvad for en slags... Wallace er smart for et menneske, men han kan ikke telepatere, selvom han prøver. Nå, nu skal jeg nok efterlade jer. I ser ud som om, I er travlt. Hvad er der med den her Pokémon? Okay, jeg skal spørge... okay. Det er bare hyggesnak. Oh, hvad har vi heroppe? Hey, her er et reagensglas Pikachu. Hvad med det her? That's the wrong one. Det er ikke den. Sorry about that. Så vi været inde to steder. Skal vi lige kigge på de andre ting her? En atomizer. Aner ikke, hvad det er. Der er forskellige græs her. Det ser ud som, han eksperterer med græs. Okay. Så vi har fået et batteri egentlig. En vægt. Men det der batteri, det skal ikke bruges til den der maskine, vel? Hov, hvad har vi der på? Ah, man kan også trykke her. Okay, det er en pitcher, som man bruger. Oh, der er test tubes. De er alle sammen tomme. Og noget papir. Forskning i telepati. Det ser ud som, at man kan ikke har nogen gennembrud dog. Hvad er det her for noget? Det må være et kemikalie, siger han. Det virker ikke som om, der er noget her, vi kan bruge til noget som helst. Nej, det ser ret tomt ud her. Jeg tror, vi skal ud herfra. Det der batteri, tror jeg stadigvæk, måske vi kan bruge på den maskine, som var i laboratoriet. Nej, nu hvor vi mødt alle sammen, så er det som om, det alle sammen er en lille smule mærkeligt. Det må være en af dem, der er mærkelig. Der er en af dem, der må have et eller andet at gøre med det der reagensglas. Ja, men vi kan ikke være helt sikre på det endnu. Og der er ikke en, der særligt greb din opmærksomhed. Hvem synes du, der er mærkelig? Altså, jeg tror måske, det er meningen, man skal tro, det er Wallace. Men det er måske en af de andre, der er der. Sikkert et sammenfald. Jeg tænkte også, at vi burde holde ekstra øje med Wallace. Forresten er det ikke så Nina, der er i gang med at starte hendes eksperiment. Lad os lige smutte ud og tjekke det. Ah, så hun starter nok hendes eksperiment, og så kan vi finde ud af, hvad der sker. Fint nok. Jeg skulle tænke lige, jeg ved, om jeg skulle til at finde ud af, hvor vi skulle hen. Men jeg tror, vi har styr på det. Jeg tror også, hun vil have fat i bær og vand, sikkert. Det er koldt. Ikke, nu sker det igen. Hvad? Kunne du mærke, at det blev koldt, ikke? Der sker mærkelige ting som det hele tiden her i forskningslaboratoriet. Jeg er en forsker, og jeg elsker mærkelige historier, som jeg samler i mærkelige... på et tidspunkt som det her, skrive det ned i en rapport. Okay, hun har en rapport med ting som det her. Og jeg har fejlet endnu en gang. Hvad er der galt? Jeg kan ikke få det til at blive orange. Hvis jeg bare kunne få det til den farve og smag, jeg gerne vil have, så ville det være komplet. Okay, lad os hjælpe dig med eksperimentet. Og selvfølgelig, du bliver nødt... du har måske det, jeg har brug for. Hvis du kan løse passkoden, så er jeg sikker på, at du også kan finde ud af, hvad for nogle slags bær, jeg skal have fat i, og hvad for en slags liquid, eller væske, jeg skal have fat i til eksperimentet. Vi skal finde ud af, hvordan vi klarer eksperimentet. Spørg om bærene. Vi skal have mixet to bær til en orange farve. Bare... Yes. Vi skal bare... Orange bær. Vi skal finde en, der ved mere om farver. Hvad for en slags væske skal vi bruge? Okay. Okay, vi skal finde de der bær først. Så vi... Et rødt bær. Hvad giver orange egentlig? Er det ikke sådan to mærkelige farver her egentlig? Grønt. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad der giver orange, når man blander farver. Det er lang tid siden, jeg har haft billedkunst. Blåt. Er det ikke sådan blåt og... Hey, Tim! Hvad siger du? Vi er nødt til at finde de ingredienser, som du skal bruge til eksperimentet. Nogle bær. Vi kan få bær her, men hvad skal vi bruge af ting? Okay, vi skal tjekke hendes forskningsmaterialer måske.
Der var vist ikke noget der. Og der var gul bær her. Så hvad har vi? Tre forskellige farver af bær, ser det ud til. Ja, der er ikke noget her. Hvad med det her? Liquid. Og vi har fået noget vand fra vandtanken, faktisk. Hvad siger han? Siger ikke noget. Fint nok. Okay, en der ved noget om farver. Jeg tror stadig, vi skal måske ind og se, hvad Nina har skrevet i hendes forskningspapirer. Men kan vi egentlig komme herind? Det kan vi vel ikke, kan vi det? Der kan vi selvfølgelig ikke komme ind. Hvad har vi heroppe? Har vi overhovedet været her? Vent lidt. Okay. Stille og rolig, Jørgen. Du har været her. Jeg tænker, at vi skal kigge på hendes forskningspapir og så tilbage. Men ja, jeg tror, at vi skal selvfølgelig tilbage her på et tidspunkt. Og så skal vi så snakke med... vi skal have fat i den der nøgle Klefkin selvfølgelig. Den skal vi have styr på et tidspunkt. Der er forskningspapirerne. Det er en rapport. Giv ved, hvad hun prøver at forske i her. Men lidt, havde hun ikke måske nogen reagensglas? Det har hun da lige her ved siden af. Men hvad står der her? Der er et reagensglas her. Lad os kigge. Jeg er syg, hvis det er det her. No, the size is det er også wrong. Forkert. Så det er også på plads. Så jeg er sikkert inde hos instruktøren. Kemikalier. Det virker ikke, som om hun har noget her. En snack til Finnegan. Okay. Det kan også være, at vi bare skal ud og snakke med hende. Hvem mindre han ved det. Jo! Hey! Vi spørger om farverne. Nina prøver at lave en orange medicin, som en del af en eksperiment. Har du nogen idé om, hvordan vi laver det? Det er ikke noget at svede over. Bare mix ting sammen, og så vil det virke. Det ser ud som, vi har spurgt den forkerte gut. Okay, ham vil jeg ikke snakke med. Hvad med batteri? Har vi batteri til den her? Det kan være, at Garbador ved det. Nej, okay. Garbador ved ikke noget. Skal vi over til... Vi skal sikkert over til Wallace, så. Eller Nina, måske? Eller ikke Nina, hedder hun ikke? Hvad hed hende derude i entréen? Det kan faktisk godt være, hun ved det. Eller Flap... Eller Floette ved det. Yes. Altså... Ja, lad os spørge. Prøver du at lave orange medicin? Hvordan vil du mixe farverne? Det ved hun faktisk ikke noget om. Grineren. Det kunne have været grineren, hvis det var hende, der vidste. Nemlig sådan en, der ikke var en forsker. Det havde været sådan lidt ninja, synes jeg. At det så havde været hende. Det virker ikke som om, det var hende. Så tror jeg altså, det er Wallace, vi måske skal spørge. Det kan godt være, at han i virkeligheden er the good guy. Og det gætter på, der sker et eller andet. Helt vildt, og vi finder ud af det. Jeg er så heldig, jeg ved faktisk ikke ved overhovedet, hvad der sker i det her spil. Så jeg er ret glad for det faktum. Hvad så, Pikachu? Hey, Klefki! I got a question for you. Can I use this key? Hey, knock it off, that hurts! My negotiation skills didn't work at all. That was a tough one. Nå, stakkel. Ved du hvad, jeg tror, jeg stopper afsnittet her. Vi går ind og snakker med Wallace lige om lidt, og så finder vi ud af, hvad der sker. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid må I meget gerne efterlade et like og en kommentar. Og så selvfølgelig dele den her serie. Hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg glad. Og så husk at stille nogle spørgsmål. Og så ses vi. Hej hej!